Hello. Ah. Oh, det er sjovt. Nå, velkommen til Ord i Karens Minde. Hvor er det dejligt at se så mange mennesker, jeg ikke har set før. Og selvfølgelig også alle de andre, jeg har set før. Selvom det er lidt trættende nogle gange. Men altså. Nå, men til jer, der ikke har været før. Ord i Karens Minde, vi er en komplet åben scene, hvor alle og enhver kan komme op på scenen, læse op, synge, eller hvad det nu kan med ord, i 3 minutter. Og ellers så fungerer det sådan, når man kommer op på scenen, og man har fået 3 minutter, og man har hygget, og den dur, så skal man huske at præsentere den person, der kommer bagefter. Og ellers så har vi min gode medvært og forlovet her lige om lidt, giftes 20. august. Det bliver stort. Erna. Og Erna, hun render rundt med billeder, og er max irriterende, men laver nogle super fede billeder på Instagram og på Facebook og den du. Det var lille. Når hun lavede grålille billeder sidste dag op på Facebook, og hun fik ros for det, det er skidegodt. Er der noget, jeg har glemt? Mit navn er Michael. Så ja, hvis man ikke er præsenteret her lige nu første sæt, så er det fordi, man er på i andet sæt. Og går det helt galt, og man tænker, jeg vil gerne på listen, men jeg har ikke sagt noget til Michael, så går man hen til Michael og siger, jeg vil gerne på listen i pausen. Tjek. Er vi klar? Ja. Giv en kæmpe hånd til Tavs Klang. Ej, det er altså pinligt, undskyld. Jeg glemte at sige, hvis der er gået 3 minutter, og man ikke er færdig, så slår jeg på den her, og så skal man stoppe, så skal man præsentere næste klokken. Giv en hånd til Tavs. Så mange har oplevet før, klokken giver store mareridt. I got so many defects, you could make a whole new card game out of them. Like arthritis, tendonitis, and migraines. Or more superficial things like crooked knees, a copious nose, and graying hairs. I'm fine with all that. If I had to change one thing, could change one thing, it would be my nervous energy. My tendency for self-doubt that is so great that even when I know for a fact that I'm right, I doubt myself. I would be a new man. I would be the smuggest asshole you have ever laid your eyes on. I would be so sure of myself, if God descended from the heavens just to tell me I was wrong, I would flip him the bird and keep moving, brimming with my newfound confidence. Mange tak. Så han er den jeg har kaldt pillen fra teben. Det værste af forskere, der prøver på at gøre planten uafhængighedsdannende og priser sin egen succes, før de ved, om det er sandt. Det bedste er den følelse, planten giver, der er blevet beskrevet som så fantastisk, at selv guderne drikker den. Det værste er den dødelighed og den afhængighed, der følger med de bitre hvide dråber. Stærk nok til at slavebinde et helt folk, til nogen havde sagt, at hvis man isolerede det ene stof i planten, vil man ikke blive afhængig. Men man bliver stadig afhængig. Så afhængig, at man skal have en vilje, styrke af en nazarensk proportion for at kunne sige nej til den sovende Gud. Det bedste er, at det stadig er den stærkeste smertestillende medicin, vi har. Det værste er, at man ville have haft mindre ondt, hvis man aldrig havde taget det. Så har jeg mit sidste et om giftig maskulinitet. Giftig maskulinitet er alt det, jeg hader. Eller alt det, jeg hader i mig selv. For der er masser af ting, jeg hader. Hver gang jeg fanger det dårlige, det onde, den tanke, der fører mig til konklusionen, at jeg er der i grunden et røvhul, er det giftig maskulinitet. Men værre endnu er hykleriet, når jeg ser det i venner eller familie, og siger til dem, at det er forkert, men aldrig nævner, at jeg selv er medskyldig. Siger, at de skal gøre bedre,
når jeg selv fejler gang på gang? For hvad er løsningen andet end at gøre bedre, være bedre? Hvordan bliver jeg fri? Fri for den tanke, jeg ikke kan tænke mig fra. Hvordan bliver jeg fri for min giftige maskulinitet? Så skal jeg jo introducere en af vores gamle venner. Han har været på den her scene, ud fra hvad han sagde lige før, omtrent 40 gange. Giv en meget stor hånd til Sebastian. Gamle mand med det flotte lange skæg. Åh ja, 40 gange. 40.000 gange. Men jeg var ikke alle sammen med, desværre. Nogle gange var det bare op i hovedet. Stor Tavs Klang-fan, så jeg stjålede hans gimmick med at stå med en maskine og læse højt om det bedste og det værste. Det bedste, det værste. Det bedste er tilliden og tårerne. Du lader mig tørre af din kind. Det værste er at vide, at de med tiden kommer tilbage igen. Det bedste er stilheden, der emmer imellem os og herom. Det værste er visheden om en dag, jeg ikke er der, og du ikke er, har min hånd. Det bedste er de gode dage, hvor modet har medvind, og varmen blusser op. Det værste er en modhage, jeg mærker, der trækker mig bagover, fortæller jeg aldrig er nok. Det bedste er, at du er mig, men når jeg er i kontrol. Det værste er, at min nærmeste ikke ser dig, og ordene til at forklare ikke er i min vold. Det værste er, at jeg fortsætter du med mig og udsletter de billeder, der lindrer for mismodet. Minder helt uden dig. Og ikke uden dig vil jeg være helt mig, selvom helt god nok kan jeg ikke se mig selv som. Hvad er dit blik på min hånd? Det er nice at flygtige, det er fucked at tyngende, det er pisseødelæggende, det er selvopbyggende, det er ensbetydende med tvetydige sindsulve og sultne blik og intet at byde dem. Det var skrevet i en lang stream of consciousness, og det er super rodet, så jeg er glad for, at I lige har overkommet det. Næste er lidt relevant på den måde. Bare vær dig selv. Jeg stod i støvler. Jeg forstod ikke i støvler. Teaterhøjskolen kom med et mantra, en anti-skuespillerkur, der som tog nålen ud af luften på ballonen. Gudskelov, du skal ikke præstere. Du skal bare stå. Jeg skulle bare stå. Jeg havde tunge vinterstøvler på. Jeg havde været dum og doven. Det klædte ikke de sko brædder. På eventyrteateret var arbejdsskoene balletsokker. Et eller andet fransk ord. Jeg stod i arbejdsstøvler, uvasket og usikker. Jeg skulle bare stå. Jeg skulle bare være. De andre kiggede. Bare stå. Det var øvelsen. Bare være. Jeg følte, da det var over, at jeg ikke bare havde været. Jeg ærgede mig. Jeg havde ikke sat mig selv fri til at være. Jeg havde ikke groundet mig selv. Jeg havde ikke præsteret fri. Jeg havde performet fri. Jeg havde intet følt og forstod ikke, for jeg havde arbejdsstøvler på. Og jeg kom aldrig til bare at stå igen. Bare være. Forstå, hvem jeg var. Med eller uden sko, støvler eller publikum. Jeg blev glad, da jeg sagde... Da nogen sagde, at jeg røg arbejdersmøger. Jeg var bare doven og fattig. Var det fusiletter, det hed? Og den næste er Tone. Jenter lever strikt efter janteloven. Loven, der håndhæver ydmyghed. Middag i Janteland. Rundt om et rundt bord, rundet af janter. Her sidder ryggrader lidt under 180 grader. Men over 120. Her sidder konkave læber.
hvis mundvige er lige og overfladen. Her sidder en garderobe, der tilhører hvem som helst. Her sidder sjæle, der søger ulykke. Ulykke, som vil fremme lykke. Spørgsmålet er, kan kuet rykke rettes ud ved at kue andre? Kan konkave læber falde grineflip blandt det sammenbitne? Kan en myre i en myretue vælge sin egen stil? Måske er en undtagelse i Hegels noter. En ulykke vil aldrig blive til en andens lykke. Og næste er Emil. Skal vi finde den her? Yes. Jeg vil gerne se, om jeg kan nå at læse tre, som egentlig hænger sammen. Men ellers så bliver det kun to. En kvinde står og venter på en, eller en venter på hende. Klokkerne ringer sine slag, selvom vi alle kender klokken. Det gør vi faktisk hele tiden. Vi kan ikke længere overraskes. Har du ventet længe, spørger jeg. Kvinden ligner dig på en prik, set langt væk fra. Nej, ikke længe. Vi kysser, ikke som jeg havde forestillet mig, men du smager stadig godt. Du har ikke parkeret cyklen, og låsen hænger som en perlekæde. I stedet for diamanter er det koder. Du har ikke parkeret cyklen, spørger jeg konstaterende, men forsøger at skjule det. Jeg vidste ikke, hvor vi skulle hen. Det næste kys smager neutralt, ligegyldigt. Skulle jeg vide det? Vi trækker afsted. Jeg kan mærke på dig, du er skuffet. Du har ikke engang taget cykellygter med. Tror du, vi kan se dig i mørke? Jeg savner, vi ikke forventer noget. Hvor skal vi hen? Spørger du endnu en gang. Brostenene klikker. Klik, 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 klik. Nogle gange tror jeg, du har cyklen med, så der altid er noget imellem os. Vent her, siger jeg, og binder dig fast med kæden. God aften, siger hende tjeneren, men der mangler ligesom noget i den sætning. I England lyder det bedre. Selv en afvisning er bekræftende med et sir. God aften, siger jeg, og bremses af det danske sprog. Et bord til to eller flere, men minimum to, gerne over for hinanden. Har du bestilt? Spørger hende tjeneren. Hun hører lige, om hendes venlighed er mig berettiget. Ikke endnu, svarer jeg. Ja, så kan vi desværre ikke hjælpe dig. Vi er fuldt booket, og jeg kigger ud over en masse tomme borde, som jeg ikke kan få. Spontanitet er snart en mangelvare. Byen er fyldt op med reservationer, tomme lejligheder på ventelister. Jeg skal blive født på ny, hvis jeg overhovedet vil have noget af det. Ah, de havde bare skrevet mit navn forkert, forklarer jeg, da du spørger, hvorfor vi går. Tak. Så vil jeg gerne præsentere Christoffer. Ja, så noget med lige i en skynding og skrive et hurtigt digt, og så læste jeg op med det samme. Det gør jeg aldrig, bortset fra nu, der kommer jeg til at gøre det alligevel. De ferme ord flagrer allerede mod pytterne, mod det usagte hinsides. Og her står jeg med min stakåndede på grænsen til grådkvalte bøn om at nå at finde bare nogle få af dem, stadig duftende, så de når at blive skrevne eller lade sig sige af mig i den rette mikrofon. Så har jeg fundet lidt længere et, hvor jeg håber, jeg kan læse min håndskrift fra, da jeg skrev det for nogle tid siden. Jeg gik på bare fødder og sultne ned gennem det grå Europa til Parnassos for at drikke af Kastalias kilde. Mine rustne knogler bar mig det sidste skridt. Jeg drak og fyldte en sæk og gik igen mod nord. I mit teora så jeg Kristus. Han hang på sit kors. Jeg tørster, sagde han. Giv mig lidt vand fra din sæk. Jeg svarede, dette vand skal væde min askesjæl i lange danske askenætter. Du skal genopstå, men først skal du dø. Du har ikke brug for mit vand.
I Makedonien var græsset gult. Jeg trippede hen ad vejen, der var alt for varmt til at kunne stå stille på. Du tørster, sagde jeg til mig selv. Det sortner for dine øjne. Din tunge er som oventørret kork. Und dig lidt vand fra din sæk. Jeg svarede, dette vand skal væde min askesjæl i lange danske askevintre. Min krop må vente, til vi når en flod eller et bjerg med sne. I Berlin prikkede fjernsynstårnet hul i himlen. På Unterdelen Linden lå de af mig, da de fandt ud af, at jeg havde vand i min sæk. Vand har vi nok af, siger du vel, sagde de. Kom i stedet og drik en forårsgrøn øl. Jeg svarede, jeg drikker gerne en øl, men kun dette vand kan væde min askesjæl i kolde danske askenætter. Uden for Aarhus mødte jeg hende på toppen af højen. Hun kiggede mildt ud over verden, men talte til mig. Giv mig lidt vand. Jeg har siddet og ventet på, at du fandt mig her af alle steder. Det er mig, der skal gøde din løvhangssjæl på golde danske svedjemarker. Og jeg gav hende alt mit vand. Og så vil jeg gerne præsentere den. Mange tak, mange tak. Ja. Og så vil jeg gerne præsentere Johnny Supertramp. Jeg har skrevet et digt, der hedder Jeg vil bare gerne hjem. Jeg husker, jeg sagde, jeg vil bare gerne hjem. Hjem til det, der engang var velkendt. Et sted, jeg kunne hvile i mig selv og finde ro. Nu er alting anderledes. Fjernliggende hatte læg, der ikke hænger, hvor det skal. En gang var vi to, nu er jeg halv på vej til at blive hel igen. Nu vil jeg bare gerne hjem. Ha' et sted som Torgild i blinkende lygter for et sted, der er hans. Jeg har et hjem, men jeg føler mig hjemløs. Det, der var engang, er der ikke mere. Nu hænger hatten på skov, og jeg skal finde mit fodfæste igen. Hvad der er tabt, er ikke forsvundet, det skal blot findes igen. En ny virkelighed er banket på, og jeg sætter min dør på glem. Og så er der dagen er ung. Dagen er ung, og du er i live. Hver magikken, der transformerer livet, hver dit eget fort er jo igennemtrængt dit panser, og gør det nu. For det er kun, vi er kun i live nu, ikke i går, ikke i morgen. Nej, du er i live nu, og det er alt, der nogensinde har været. Grib den unge dag, og så læg den i sengen, og skumringen kommer. Smid med en tjernet og varmt, og gør det med kærlighed. Så kan selv verden ikke lægge dig ned. Så er det Amalie. Ja. Jeg har tre digte med til jer i dag. Og de handler om overgreb. Jeg har skrevet om overgreb, fordi jeg mener, at det er et samfundsproblem, som vi kun kan løse ved, at vi passer bedre på hinanden. Big Dick Energy. Der dufter tungt af hvid maling i din nymalede lejlighed. Vi sover på ligunderlag og luftmadrasser i stuen sammen med dine venner. Vi to ligger i ske, i hver vores åbne sovepose. Du ligger bag mig på en stor blå luftmadras. Du rører ved mit skridt. Det er både rart og ubehageligt. Du kysser mig så højt, at de kan høre det. Og Kapper, han råber, har du Big Dick Energy? Du griner. Og jeg stivner. Du griner på sådan en ulækker måde. Sådan en, haha, ja, ja, det har jeg. Måske holder du mig fast. Jeg husker det faktisk ikke.
efter 6. Kvalmen begynder om morgenen. Det svir mellem mine ben, da jeg svinger min rygsæk op på ladet. Vi kører i 4 sveddryppende timer i en pakket firehjulstrækker. De andre spørger, om vi har været sammen. Og jeg er bange for, at guiderne vil placere os på samme hotelværelse. Jeg kaster op, da vi rammer parkeringspladsen, og bliver ved i de næste 3 dage. Jeg bliver undersøgt for malaria på det lokale hospital, og jeg er bange for at få AIDS, da de tager blodprøven. Testen er negativ. Guiden siger, at det er helt normalt at få det så dårligt efter 6, på grund af hinandens bakterier og sådan. Koncentration. Jeg startede på statskundskab og har kun været i gang med at læse tekster i 1 uge. Det hele virker uoverskueligt. Jeg kan ikke læse. Hver gang der kører en bil forbi ude foran vinduet, så får jeg kvalme og mister fokus. Tak. Og jeg skal præsentere hverdagspoeten. Jamen, god aften. Og jeg har bare valgt at tage 2 tekster med. 2 af mine nye år. Den første, jeg vil læse op, den hedder Voksen Prætender. Jeg ved godt, jeg ikke altid opfører mig helt som en voksen. Når man hellere vil se Tom og Jerry en Deadline på DR2. Når man under en brunch med kærestens venner stadig plejer sine tømmermænd. Når man køber lørdagsslik og lige snupper det hele, inden det er blevet onsdag. Når man i stedet for sund mad næsten uden skam holder Just Eat-appen åben til senere brug. Når man under nyhederne foran fjernsynet, i stedet for at fokusere på nyhederne, har rettet sit fokus på Facebook på telefonen. Jeg ved godt, jeg ikke altid opfører mig helt som en voksen. Men til gengæld, så er jeg ret god til at lade som om. Og min nummer 2 tekst her for i aften, den hedder bare alkohol. Dette er min åbne erklæring om had og kærlighed til alkohol. Du får mig til at falde. Du får mig til at svæve. Du gør mig til et dumt svin. Du er den, der trøster mig i min sorg. Du er grund til de klø, jeg får. Du dulmer den smerte, der mod mig står. Du giver mig søvnløse nætter. Du bedøver mig og giver mig ro. Du får mig til at miste balancen. Du gør mig let som en fjer. Du gør mig angst for at stå op. Du giver mig lyst til at sove videre. I perioder har jeg måttet døje med dig. I perioder har jeg svært ved at leve uden. I perioder gør du tingene nemmere, men i perioder gør du mit liv til et helvede. Jeg mærker behov for en pause fra dig, men jeg tager dig videre ind med shot efter shot efter shot efter shot, før du virker for mig som løsningen på det hele. Skønt du stadigvæk er en del af det store problem. Tak skal jeg have, og når jeg nu skal præsentere næste, så håber jeg fandme at udtale rigtigt. Eugene! Okay, dag du. Er vi klar? Yes. Jeg har skrevet et digt her, her for nogle dage siden, hvor jeg faktisk var tæt på at dø til en festival. Af 3. The listening of wet and a heart speeding. As child, I was emotionally neglected, unable to speak. My eyes was vast, and I could only beat the trees with sticks. I had my first experience of listening to
to another person's heart late in life. It was calming, and I followed her rhythm. I wanted more. Later, I had my first experience of hearing another person's breath, slowly going up and down. We were watching a movie, and I tried to follow the same breath as hers. I could not because I was hyperventilating. I now recite the name of my loved ones and friendly faces. Outside and inside the Bern community in Copenhagen and Germany. Lara, Isabelle, Pete, Philip, Annette, Simone, Caroline, Dennis, Paul, Shelma, Benjamin, Anne-Sophie, Dagmar, and Jo. And many others of you. I'm not showing your names, but you know who you are. You are here. I can feel awkward and silent with you a lot, but I still love you all. I'm usually semi-confused. I'm better at cuddling with people than speaking to them. I greet you by smiling shyly at you. Today, I'm still hyperventilating, but I had a new experience. I lied with my body vertical, and she was lying with her body flat. Even if I could breathe normal, I would still not be able to breathe her in the same rhythm as hers. Because I was just, because it would just be confusing. And that is okay. Så er der nusseri og skræk. Jeg ligger på skødet af en veninde ved et bål, med øjnene fokuseret mod andre mennesker. Det er komfortabelt. Jeg drejer hovedet baglæns. Hun virer hendes hoved forlæns. Og jeg ser hendes ansigt. Hun smiler sødt til mig, men jeg skrækkes. Det er for intens. Morten Leimann, giv mig en hånd. Er I vilde? Woo! Okay. Er I fuldstændig balstyriske? Kan I mærke det sidre i dig? Okay, never mind. Esbjerg! Okay, fedt. Jeg har taget lidt poesi med. Da jeg endeligt gav slip på længslen efter jeres anerkendelse, så jeg, at I altid havde været mine børn, og aldrig mine forældre. Jeg tog mit omsorgssvigt med ud på legepladsen, og masserede mit indre barns skulder et kickflip ad gangen. Tilgivelsen kom først længe efter sidste druktur. Maskulin sårbarhed. Ja. Sårbarheds nosser. Gamle sår heles. Englevinger drysser ikke med salt. Kun lidelse. Nej, kun minderne af lidelse. Hun smiler mig lige ind i angsten for at blive forladt, så jeg næsten forlader mig selv. Man bliver og sukker fortiden stille ud af systemet. Mit modersår endte på min kind i hendes skød i vores fælles kongerige, den dag kongen lå sårbarhedsnosserne dingle og også tillod sig selv trøst. Ja, det er noget gangster shit, det er det, altså man skal lige vende sig til alt det der sårbarhed.
Men altså, hun er jo lidt smuk og hjertet boomer og sådan noget. Og så forstår hun ikke en krone dansk, så bliver hun nødt til at skrive på engelsk. Feelings and thoughts, wisdom and love, healing and trust fits like a glove. Dreams can come true if you're willing to believe them. We're giving and receiving in the tension in between them. It's no joke we're entering a new state of acceptance when Mr. Willpower and Miss Slow Flow surrendering to whatever's inside the heart of forgetfulness transcend and blends into each old soul's remembrance of excellence. You make me feel comfortable, even when I'm vulnerable. I can't believe I met you less than 1 month ago. Plus, you know it's wonderful to hear that there's a lot who chose to celebrate your birthday because you're so lovable. Nothing is yours, it is to use and to share. If you will not share it, you cannot use it, it's fair. You are not here, yet my home won't be vacant. But the king misses the queen when she goes on vacation. Tak til klokken, Michael. Det er det fedeste indslag ved hele aften. Og nu skal vi have Lars Love. Yeah! Det er utroligt, som et par smilende, vuggende bryster kan vække mine inderste, sultne lyster. Måske er det mit indre barns brug for tryghed. Jeg kunne i hvert fald godt bruge en time eller to, en uge, hvis jeg fik ro, til igen at være den lille. Jeg ved det ikke. Måske er det bare en dille. Men, som min visne klasse lærer inde, blev ved med at sige, så vil mandens trang til bryster kun stige og stige. Og det er vist hendes eneste spådom, der her blev opfyldt i min sene ungdom. Men kan det virkelig passe, at vi alle har en dør, hvor kun en helt speciel nøgle kan, vil og skal passe. Mange kvinder vil have en mand på knap 2 meter, og det gør bestemt ikke noget. Han hedder Peter. Men det skulle næsten for easy, ja tæt på at være cheesy. Men når det kommer til stykket, er det måske helt bestemt det ting, der skal til, før vi for alvor giver efter for trykket. Det er jo biologiske og arvelige mekanismer, der gør, at vi giver os i kast med alverdens slags ismer. Og lige nu hedder min noget med smilende, vuggende bryster. Og du sindssyg, hvor efterhånden tørster. Tak. Jesper Rugaard. Jamen, jeg har gående mod 3 digte med. Et om krigen, et om krig, og forhåbentlig også et om døden. Stakkels fucking mennesker, der dør for noget, de tror på. Og dem, der lever uden at tro. Og dem, der dør uden at nå at tænke. Uden at tro, uden at leve, uden at leve. I sengene, i stolene, i marken, i ubemærkethed, i løb, i panik, i smerte, i afsavn, i ensomhed, i kældrene, i kugleregnen, i tavshed, i vrede, i stormen. I orkanen, i bølgerne, i sandet, i tvivl, i intet, i alting, i dele, i træerne, i hjerterne, i chancerne, i kedsomheden, i stumper, i tu. I tudende hysterianfald, i floderne, i minerne, i mellemrummene, i anstalterne, i supermarkederne, i kanterne, i krig, i kamp, i åndedrættene, i 1000 stykker. Dem, der dør, i 1000 stykker. I hakkende film på nettet, efter bomben er faldet, efter de har kæmpet sig ud af bilen, og nu ligger og gisper efter vejret, efter livet, der forlader dem irreversibelt. Så nonchalant, som nogen kynisk charmeur nogensinde har forladt den ene grødbetyngede kæreste efter den anden, lige triste og forførte, uden at fortryde at have lovet dem alle
guld og grønne skove, storhed, magt, Guds velvilje, nationens gunst, kærlighed, for som enhver forfører må fortælle sig selv, at undervejs var det jo der, alt sammen, og stakkels fucking mennesker, hvad ved I mere, og de svarer ikke. De svarer ikke, at det de ville var det samme som livet, et øjeblik, en evighed, stakkels fucking mennesker. Så bliver det lige lidt tungere. Assurbanipal i haven med sin hustru siddende. Jeg har altid troet, at Assurbanipal, I ved, den assyriske krigsherre og konge, vi har set igen og igen afbildet i sin have med afhuggede hoveder i træerne, hvor han slapper af og nyder den fred, han har høstet, den der bør komme efter krigen, som jeg tænker, at den han forsøgte at finde i sine krige mod Elam, Egypten og hvem der nu måtte komme på tværs, dengang for 2500 år siden. Og så hører jeg, at han faktisk slet ikke var nogen stor general. Han drog aldrig ud i felten og kæmpede. At det egentlig var meningen, at han som den yngste søn skulle have passet sin præstegærning i templerne i Nineveh og lovpris Ishtar og skabelsen, evigheden og alt det der. Og lade sin ældre bror styre krigene. Men han døde, som brødre i krig har for vane. Og den næste vendte sig mod Assurbanipal og måtte som ret er også lavede livet og hovedet, så det var Assurbanipal, der endte med riget og krigene og den smukke have i paladset i Nineveh, hvor tjenerne uden at skulle nødes vedblev med at hænge det ene hoved efter det andet i træerne i haven, mens kongen med sin hustru forsøgte at spise i roen mellem krigene. Assurbanipal høster freden, liggende på sin divan med en blomst i hånden og sin fjende i hovedet i fyrtræet. Super. Vi putter hinanden i kasser og klasser. Nogle vægtklasser, andre specialklasser. Nogle drikker øl for ølkasser for at glemme i gårdagens strabasser. Nogle gemmer sig for panser, fordi de ikke passer ind i kassernes klasser. Så de tilpasser, ender med at blive til en samfundsnasser. Utilpasser den klamme forstand og kommunernes børnepasser. De snakker giftgasser og bruger alle penge og ressourcer for vores statskasser. Så jeg fræser gennem opstandelser, råber på strøget, det jeg simpelthen ikke passer. Vi må tage tronen for konen og tronen om alt og alle substans og leve et godt liv som mennesker for os som dansker. Så nu tager jeg de her kasser og kaster dem ud for en eller anden kørselspasser. Det koster knaster at få betalt det uheld, der er sket på motorvejen på vej til Falster. Fordi vi er nogen, der går i vores eget valgfri klædeskab, bliver der kastet tomater. Undskyld, jeg ikke går med jeres modemærker. I spytter lava vulkaner. Så giv mig et slag i hovedet, hvis jeg siger noget dumt, ligesom Chris Rock til Will Smith og kaldte gadeteater. I skaber en scene og laver børneteater. Dårlige skuespillere ungdomsteater. Imens I små ud og laver ungdomsfarlige miljøteater, sidder pappa og ser tv-teater. Nok om teater, tilbage til ungdomsregionens skoleklassepladser. Gå 50 meter bag mig og derefter råbe til mig og mine venner for at kalde os bøsser. Hver gang mig jo noget galt med at være til mere end tøser. Hvis man svarer, jeg bliver blege som spøgelser. Jeg forstår ikke, for 2 minutter siden lod dig og gutterne, som om vi var hinandens trofaste løver. Nu løber I alle retninger for at komme væk, for det er jo åbenbart alle frygter. Mennesker med følelser. Og jeg ved godt, min hip som hapkasse ikke helt den samme som din, Kasper. Men altså, jeg går rundt og tænker på noget. Jeg tænker på, om vi ikke skulle være kærester. For jeg elsker dine skinny jeans og dine Stone Island bluser. Jeg elsker dine Ray-Ban solbriller, dine tennissokker. Du ser så godt ud i dine hvide Air Force'er med dit Rolex-ur ved en af dine hænder. Jeg synes, du ser så sej ud med den måde, du tager snuser. Måske er hippierne ikke lige, du foretrækker, men jeg laver altså virkelig gode tarteletter, og jeg undskylder, at jeg overhælder dig på McDonald's fjernsynstermometer. Men det har jo noget at gøre med den måde, jeg friserer. Det er jo mit udseende, der gjorde, at jeg fik min ene cheeseburger, før du fik din nybestilte menu med pommes og McWhopper. Så måske burde vi brænde disse hadekasser, fjerne vinder og taberklasser, lige meget med vægtklasse og tankecenter. Vi er blot alle unge mennesker, så fuck de dårlige hændelser. Kom her, giv mig en krammermester. Fede bukser, elsker de lavet genbrugspolyester. Lad os kysse hinanden, godnat til fester. Vi ligesom de andre blot gæster. Gæster til hverdag, gæster til tider. Gæster smides ja-nej-kasser, så der lige præcis nok til overnatningskasser. Jeg troede, vi havde glemt de her shit-talk-kasser. Det gør vi nok aldrig, skatter. Men vi kan arbejde på sprogklasser, altså sprogkasser, altså sprogpladser. Alle er lige og ingen knalder pander. Det bliver noget nyt i forhold til vores skadekoncerter. Tænker det på tide, vi får lagt nye planer. Planer for venskaber. Dit ordsprog er lækkert, ligesom din svætter. Brænder kasserne på et bål og rester skumfiduser til sommer. Og så er vi vel kommet frem til disse kasser og klasser en ommer.
Mange tak. Den næste er William. William? Wilhelm? Wilhelm, undskyld. I dag er jeg alene og trist. I dag er jeg alene og trist. Tænker på en smuk rose, du ejer mit forliste hjerte. Jeg husker, hvad du sagde, se dig aldrig tilbage. Du ejer mit forliste hjerte. Fører mine fingre over togets lameller. Skåne trafik i Skåne, ja Skånes for tunneller. Rebeller på lige linje i maskine. Sjøhys har ved sjælskab i 11. timen. Jan Johanssons piano til ni som sitter. Hyfer det helt enkelt, det er sikkert. Mennesker med inde placeres på hatthylle. Mennesker er lavere, er lavere end samfundets knyster. Fører mine fingre over sundet skælder, sindet sprængte knyster kastelle. Svarlige, dyrt lat som sildeål. Slipp og flomme i. I et kort sekund. Vi havde forstuet sind et sted i æderen. Støtte til et fragmenteret, grammatisk, gammaglimt. Mine korsbånd har brudt af vemodets bandage. Dine tanker var på overførselsindkomst. Vi er i live. Vi er. Vi har et liv for sig og sammen er. Vi. Vi er modsætninger. Uden makker, skibe, uden havne. Hæng sammen på dig selv. Der er en sammenhæng. Hurtigt, langsomt. Er nødvendigvis ikke uforenlige. Vi er i live. Men der pause. Der pause. Okay. Men hvem ved hvad der sker? Folk vil have mere. Der er bare rim til det sneer. Hvis ikke det er frost. Rimfrost. Velkommen tilbage fra pausen. Jeg håber, I har fået tisset og fået købt noget vand, noget væske, noget kaffe og lige røget en cigaret, der talt og hygget og rost hinanden, ikke mindst. Kan jeg ikke lige give de oplæsning en kæmpe hånd? Helt fantastisk, altså. Nu skal vi i gang med andet sæt, og vi lægger ud med Esther. Esther har taget fanklub med. Så giv en kæmpe hånd til Esther. Han har sikkert en meme-profil, og hun tager sikkert B12-vitamin. Han har motherfucking dårlig kildekritik, og deres ven udkom i Playboy med et haiku-digt. Hans far drikker for meget rødvin, men det er fint, for han gør det af det pæne glas, og stemmegaflen mener, at blenderen brummer tonen as.
Hendes mærkesag er, at vi skal normalisere og spise bøgeblad i offentligheden og kritisere, at folk egotripper, når de vrabler om personligheden som princip. Det er en principsag, en du kom sidst sag, og ham der lugter langt væk af chips med salt og eddikesmag. Indeni er du en skovsnegl, en bløddyr af vand, og udenpå er du en hårdnegl, en brandmandspolitimandsmand, og den bedste joke, du kan, synes du stadig er den der med den der fisk, som kom i kildevand. De siger, at vi ikke må lege med maden eller pisse på sukkermaden, men der skulle da stadig selv noget grønt siddende på tanden, når staten vil lukke staden. Du er lejlighedsvis hamsterpasser og urtepotteskjuler. Dine børn... og dine børns aftensmad bestod hovedsageligt af sådan noget kylling i jordnødsnask. Og de voksede op, fik et job, gav op, blev graffitimaler og fik et tag, det var swask. Nu spiser de kun stuede havtask. Måske var det noget godt for dem, at de levede i sådan en spidskompetence. Ja, for det leder i hvert fald til, at gryderetter er blevet deres spidskompetence. Hendes søster går aldrig ud der, hvor lyset er, men bliver hjemme og ser blindt i lysboksen og stoler blindt på solen af fimolær, gaffatape og plastiklim. Ord, du skrev ned, men aldrig kunne få til at rime. Hun turde ikke give dig sit nummer, men kunne lave en piercing på dig. Har du bagage, andet utøj eller personage, så husk at tage med, når du skal af. Og husk, at jeg tager din puls, du får den aldrig tilbage. Hans mor var for det meste cool nok tjekket, men selv da hun var lænket, formodede hun altid at spille, når hun skænkede. Det er okay. Ingen kan alt. Ingen kan have været ud at spise en hel spand mayonnaise med salt. Okay, du synger ikke med, hva'? Fordi du er alt. Okay, what the fuck? Hvem fatter det? Ja, okay, lad os skåle på det. Alt det personage er fair. Lad os lave noget ravage. Englene trådte på mig og grinte. Så lå jeg der på jorden, helt udtrampet og balleret. Der, hvor kun lyden af fodtrin fra fortidens engle er tilbage. Blandt grøllede cigaretpakker, glasskår og parkeringsbøder, reduceret af en engel. Du anklager mig for at have smittet dig med at være forfalden til vandretssymmetri. Du anklager mig for at have smittet dig med stjernehoste. Smittet dig med storhedsvanvidsfeber. Men hvordan skal jeg have smittet dig? Jeg kyssede dig jo kun, fordi jeg aldrig havde før havde kysset en engel. Og du har verdens smukkeste nakke, så hvad bilder du dig ind? Og har 12 flere følgere end mig på Instagram? Du der er aldrig blevet reduceret af en engel. Du har verdens smukkeste hænder og vinger. Nu har jeg reduceret dig til en engel. Ja. Og så skal jeg præsentere et meget, meget smukt menneske, som jeg kan møde nu, men personen hedder Erna. Tak for det, Esther. Jeg har gang i 3 projekter lige for tiden, og så har jeg taget et enkelt digt fra hver projekt, så må jeg vurdere, hvor det hører til. Vi splindres i 100 millioner, billioner og endnu flere stykker, ligesom spejlet i det gamle eventyr. Bevæger os mod hinanden om og om, for at blive et igen. Men ingen af os er en 10.000. Så vi kryber ind i andre i stedet og bliver fremmedlemmer i deres hjerter. Vi passer ingen steder ind mere, og mindst af alt hos hinanden. Du fylder hullet op med frugter, med kærlighed, længsel. Du føder tomater og agurker, blommer, avocadoer. Du føder æg, smukke, skinnende æg, røde, blødende, knuste æg, fordi dit indre ikke kan skabe liv. Du lader elskede fylde dig op med sin dunkende pik, sin varme sæd. Du føder elskede på ny og mærker tomheden i din krop. I dag er lykken ikke let at finde. Det er som om du skal trække den op fra hælen og suge den ind med mellemgulvet til den rammer dig plet i øjeæblet. Med sorgen er det noget nemmere. Der skal du blot lukke øjnene og forestille dig Srebrenica eller Syrien. Tak. Og så vil jeg gerne bede om at give en kæmpe hånd til Carsten.
God aften og god sommer til alle. Det ganske land. Efter endnu en dag under bøgen med det danske flag. Med kvinde min det store flip og brændevin. På Raballerstræde med Willy fra barndommens gade. Under broen for stene på flade. Solgt til stanglakris efter endnu en dag med et spark i din bag. Vælter tidens tern mit værn og sender mig til tælling i reden med den grimme ælling. Brun sovs med bøf, den danske gris på gaflen siger øf. Op over bakken med Lars Lilholdt i nakken. Rundt om den danske kyst og elskov ved min elskers bryst. Frihedstrang, salte sprøjt, janteloven rager mig en døjt. Vesterhavet dufter af tang. Hvidstensgruppen opløftet af frihedstrang. Bløde bølger under gennemsigtigt skørt. Snaps danskhed, det kolde bord med vådt og tørt. To mennesker på en strand i Mogensens ånd. Danske eventyr skrevet af en digters hånd. Mosekonen brygger i den sene aftenstund. De små synger morgenstund har guld i mund. Den danske ravklumper op på kysten dumper, og Mærsk Makini olien pumper. Den danske sangskat toner ud i luften, fra bæren i Nøjergade spredes duften. Over grøntorvet blinker byens kovertage. I Danmark danser cykelmyggen Egon de lange sommerdage. Strøget snor sig forbi Sankt Pederstræde. Spildt mælk får selv den største til at græde. Sankt Hans og heksedansk, det heksedans. Sommerlyse lokker på Bellevue. C.V. Jørgensen med hans kløv. Janteloven presses ned over folket. På Nørrebro bliver Hassan dolket. Fri has og fristad. Badeland gør selv den mindste glad. Langelænder med sennep og havregrød. Konger i blåtårn på vand og brød. Dannebro vejer over det danske land. I sandslottet bor Margrethe med sin mand. Julen har bragt velsignet bud. I folkekirken står den smukke brud. I Kattegat svømmer valen Valborg. Ungdomsoprør med Beatles hår. Landet slår sig i bakke og dal. Søndersø ligger blå og sval. Folketing, moms og skat. Nordlyset spredes på himlen, der lyse sommernat. Bliksen gade, anker på grenen malet skagen. Dansk bøf med løg giver smagen. I Danmark er jeg født, for fædrelandet har landsoldaten blødt. Smukt omkranset af vand ligger det danske land. Og så skal jeg præsentere Poul Erik. Hverdagens helge. Helge var helgen i Helsingør. Det var der, han tjente sin glorie. Men da han så flyttede til Løgstør, så blev det en ny historie. For nu er tiden til fest og druk og hor, har Helge besluttet. Og kvinderne synes, at Helge er smuk, og glorien er noget så nuttet, at de elsker at flette blomster i den og skrive graffiti på den. Men det giver ikke anledning til en tjenstlig påtale, som sådan, siger de i himlens gloriekontor. For nok er det ret usædvanligt, men instruksen for glories brug siger ikke noget om sagen. Søjlen i Helsingør, den er solgt og har været en god investering. Netto har købt den og påtænker at bruge den til promovering. Helge vækker på styr i Løgstør. Men det er en gammel historie. Sådan var det også i Helsingør. For alle glor på en glorie. Bogen hedder Urimeligheder. Og jeg vil gerne sælge den til en urimelig lav pris, synes jeg selv. 100 kroner. Det er fordi bøger, de koster penge. Jeg har også en hjemmeside. Den koster ikke noget undtagen for mig. Kan der blive tid til, at jeg også lige fortæller en historie, som man kan finde på den? Det tror jeg lige, jeg kan. Den hedder Rumasket. Astronaut Ask er et unikum. Han tåler det tomme rums trommerum. Nogen mister modet i kredsløb om måneder, men Ask er aldrig gået i spåner.
Ask er cool. Ask holder masken, når Mars-missionerne går i vasken. Går andre i spin, så går Ask ikke ned, men holder ligevægten i vægtløshed. Asks hemmelighed. Det er min hypotese, består i en særlig form for askese. Ask kan undvære alt, hvis han vil, for askerne nok. Bare at være til. Ask er berømt. For med den slags meritter får man masser af satellitter. I verdensrummet, der er det et held, man forstår og kredse kun om sig selv. Og så skal jeg præsentere Tristan og Esther. Hey, der er meget reverb. Hej, vi vil gerne læse faktisk en samtale, vi havde op. Fordi nogle gange så skriver du til mig, og det er rigtig hyggeligt. Og så skriver du sådan nogle ting, kommer til at høre nu. Og den her hedder En sang for de senile. En sang for det senile. Blomster bræster ud og ind, men ingen sjæle vil kunne hele mit sind. Livet er for kort til at se anemoner gå bort. En dreng kom ind i dag, han råbte og græd og sagde, dine hormoner lider, eller også hallucinerer jeg. Foråret er fuld af ærlighed, efteråret er ikke langt nok til kærlighed. Sommeren er lang og mærkelig, men også fuld af ensomhed. Vinteren er smuk, men også en mærkværdighed. Min nabo løb ind og skreg, på den blå avis sælger Bianca mit hjerte af is. På en intim rejse igennem slangekunst, får jeg vibrationer og en forfærdelig dunst. En dame på tv siger ingen immigranter, hun har forfærdelige tanker. Hendes mund burde blive syet sammen med nonner, råber armen. For hvad er forskellen mellem en fascist og stiv bilist? Jordens største fjende er mennesket selv, ikke en empati eller forræderi. Ja, det fortsætter, ja. Tristan Trier, den berømte globetrotter, råber, skriger, jamrer til himlen om aliennernes filosofi, hæsomvittighed, er jeg død? Kun et enkelt skridt fra bevidstheden om, at det røde flag, den røde front, kun eksisterer i form af rødspætter. De røde strømper er pakket væk, og sølvbestikket er på bordet. Småborgerlighedens konservative skikkelser minder os om, at guderne danser, mens vi pisser på panser. Flasker klirer i et fjernt monotont ekko. Et forglemt ekko. Glemt foran tangenterne. Vi er ikke andet end to statuer i en offentlig københavnerpark, men man kan kun se dem, når kommunen lige har slået græsset. Thank you.
Jeanette. Er det rigtigt? Ja, super. You told me that to be true. Hey boy, now it's late for you. I believe your every word, but now I feel it hurts. So I spring my wings and fly on high. My soul is like the wind, and I let it go. Ooh, oh, let it go. You told me that I'm not fair. Oh, baby, I don't care. And many times you pull me back. Go away, don't look back. So I spread my wings and fly. My soul is like the wind, and I can't let you go. We each gotta find our way in this crazy world we are living here today. We each gotta find our way in this crazy world we are living here today. So I spread my wings and fly. My soul is like the wind, and I can't let you go. Ooh, I can't let you go. Ooh, my soul is like the wind. My soul is like the wind. My soul is like the wind. Tak. Mange tak. Tak for Molly. Så næste kunst vil Martin Nikolaj. Tak. Et menneske. Jeg lovede mig selv at være den voksne, ikke at gå ned på dit niveau, være i sand og ikke hisse mig op, gemme mit had og lade håbet spire, lægge fortiden bag mig og huske de gode stunder, være det positive bindeled mellem alt det svære og alt det, der skilte os ad. Jeg endte med at være 4 år igen. At finde et endnu lavere niveau end det, du befandt dig på, smadre alt, hvad jeg havde arbejdet på i årevis på et øjeblik. Lad hadet overtage alt og slette hvert et lille glimt af håb. At fortiden overtog mig fuldstændig, og jeg glemte alt om gode stunder. Jeg fik gjort alt det, der var svært, endnu mere svært og ødelagt. Jeg er et menneske, der prøver at lære mine fejl, men jeg skal til sydenlandet have mærket det mange gange, før jeg tager det til mig. Vil jeg nogensinde lære det, eller er jeg bare og vil altid være et menneske? Tak. I didn't listen. I had to learn the hard way to be where I am today. The bruises will fade, the hurt and the scars on my soul, however, will stay. Million miles apart, not in the same universe, in 1,000 ways. Under the radar, living life with no struggle, not worth a damn thing. Og så vil jeg bede om at give den op for Mogens. Ja, og jeg har 3 digte. Tredje gang er jo lykkens gang, siger man. Ja, den første hedder Nostalgi. Og de gode gamle dage var rædselsfulde.
Den glade ungdomstid var sorgfuld. Den altid hvide jul var grå og blæsende. Den altid varme sommer var regnfuld og kølig. De hyggelige aftener derhjemme genlød af skænderi. Da vores børn var de kære små, var de uartige og mobbede deres kammerater. Med andre ord, vores gode hukommelse er en spindler. Tak. Og så en her, der hedder med kvæm undskyldning. Og jeg føler trang til at lige at minde om en god gammel sandhed, at jeg i et digt ikke nødvendigvis er forfatteren selv. Ja, det følte jeg lige lidt trang til at lige sige, inden jeg læste det her op. Ja, det er rent komfort at kunne sige, at man bare er et almindeligt menneske. Man kan gøre lige, hvad man vil, og træde på andre. Man kan jo ikke forlange forståelse for, at det går ondt. Du kan blæse på retfærdighed og rimelighed. Det fatter du alligevel ikke, for du er kun et almindeligt menneske. Du behøver ikke tale pænt til andre. Du taler, som du kan. De andre skal veje deres ord, når de svarer dig. De skal jo tænke på, at de ikke kan forlange, at du skal forstå andre og deres vanskeligheder. Du er jo kun et almindeligt menneske. Hvis andre i rette ser dig, er det deres fejl. Jeg er jo kun et almindeligt menneske. Hvordan kan du være så blinde og ikke se det? Ja, så enkelt kan tilværelsen være. Bare man kan sige, at man er almindelig menneske. Men hvordan bliver man det? Tak. Og den sidste hedder en kynikers betragtning. Når du ser et stjerneskud, jeg undlader lod at synge den. Når du ser et stjerneskud, så glem dit ønske. Det er blot en meteorit. Og solen, som varmer, giver brændsår, hvis du ikke passer på. Kommer du tæt på, så brænder du op. Månen, der lyser om natten, er en gold stenblok. Stjernerne er langt væk. Ude blandt dem er der tomt og ugæstfrit. Så hvad blev der så af grækernes historie? Cyrano's drøm om månen og alt poesi om solen, som Kingo kom med. Hvad bliver der så af din himmelpoesi? Intet. Tak. Og så skal jeg præsentere Clara. Jeg har taget en tekst med, jeg har valgt at kalde morgenfest. Byen taler, venter på en rolig dag. Men natten brager ud og flyver over hustag. Og når vi åbner op, strømmer lyset ind og ærligt ærligt. Når han lige er gået i seng, drømmer om en rolig dag, taler om en poesi, der larmer ud i rummet, som en pladen hakke. Og støjen tumler rundt og vender hver en sten, leder efter noget, som ikke kan bryde gennem isen. Og tankerne kører hurtigere end bilerne på motorvejen, strømmen stiger mig til hovedet og ved, hvor den ender jeg. Venter ikke på, at tiden holder op igen, før jeg får min brugte penge igen. Og lige så lidt. Jeg tror på alt, hvad der er i min fantasi. Vender jeg hver en sten i søen, efter perlen livet ligger i. Indenfor sidder en, der tror, han synger opera. Ved siden af ham tænker en, han lyder som en strofenar. Og bassen pulser sanserne i mit øre, fører fremad, føler støjen støver mine sanser af. Tjek, der faldt alt, hvad jeg ved om velbehag. Tjekker mine lommer, sms'erne de kommer, kigger på en morgenfest, og hvem der har en indvi med som gæst.
Nogen sagde, du havde kigget ind, men hvor på døgnet er du gået i seng? Jeg misser dig. Husker mine nakkeslag, vil af vej og på dommedag, messer mine minder på en tankestreg gennem leg. Gang stabil og mobil lidt endnu, selvom jeg er en bund af sprudt kanon og krudt. Ole lukker sine øjne og starter på en ny dag. Sender melodier til øregangens trommeslag og starter på en ny dag. Og så vil jeg rigtig gerne præsentere Lange. Jeg er faldet over en lille historie, jeg har skrevet for 10 år siden. Burde han have taget noget andet tøj på? Talnørderne i Statistical Team havde jo aldrig klædt sig som andre i finanssektoren. Selvom han var manager, selvom han vikarierede for HR-chefen, og selvom han skulle tage en ansættelsessamtale, så måtte cowboybukser og en Berlin Marathon t-shirt være ok. Lars Schønning hed den næste ansøger, boede i Kolding. Morten skimmede ned gennem CV'et, uddannet på Handelshøjskolen i 80'erne. Ligesom den Lars Schønning, han tænkte på. Skiftende sælgerjobs, nu opsagt for Jyske Invest. Vel en OK profil for en forsikringssælger, lidt for gammel. Er der ikke noget med, at nogen skal være unge nu til dags? Kom ind. Det var Lars. Der var ingen tvivl. Solbriller og brændt. Stadig muskuløs, men skjorten strammet over maven. Helt tynd i toppen. Lars strakte hånden frem. Du er HR-chefen. Ja, i dag. Lars rakte sit kort, men fik ikke noget igen. Morten, hvad hedder, og hvad hedder du? Morten, team manager. Så har du aldrig været sælger? Ja, ellers kender jeg jo nok alle i branchen. Logisk. Lars havde for mange ofre til at huske alle. Morten fortsatte samtalen, mens tankerne tog på tidsrejse. Lars havde været klassens største og stærkeste dreng, søn af byens bilforhandler. Hvor skulle erindringen begynde? Dengang Lars havde gemt hans matematikbøger under en brede stabel. Lille og spinkle havde han måtte opgive at få dem fri, men klarede timen fint, helt uden bøger. Det var værre dengang, nok i 8. da Lars trak bukserne af Lilian. Hun havde været tidligt udviklet, så almindeligt godt ud, og var datter en enlig mor, der vist var på bistand. Mere skulle der ikke til for at blive dømt fræk, og straffen var fri jagt. Det var forår, formiddag. Lyset skarpt, vinden frisk og kold. Stadig sne i dyb skygge. Stine og Bente, der altid spillede op til Lars, rendte fnisende rundt ned ved cykelskuret. Sammen med Martin og Karsten var han gået om bagved. Tykkebo og Allan Alko med den fordrukne far. Lars tro væbner og holdt hende imens. Han havde troet, Lars ville stoppe, da de kom derhen. I stedet rev han trusserne i stykker. Så kom skuffelsen. Martin og Karsten hæppede bare. Han vemmedes og stak af for blåfrosten hud og pur ung behåring. Så var der ikke sket mere, håbede han. Da de fik fri, stod Lilian om bag affaldskontaineren og græd. Måske skulle han have sagt det trøstende ord, men turde ikke. Det kunne være gået galt, hvis nogen havde set frække Lilian og lille Morten skovmus. Men han havde nok været mest bange for et grådkvalt gå væk. Så skal jeg præsentere Marie. This is supposed to be in Danish. We sat in the hall and forgot the dark, while Mom read aloud. About Pollyanna, about Pippi, about Mormu, the cow and her pessimistic friend, Crow. Mormu learned to cycle, to swing, dance ballet. Mom could do everything too. But once she agreed with Crow, gray is the grayest color. I thought it was dumb. Gray was grim. Gray was rain and a 7 months long November. But Mom believed it was something you earned.
She was proud of her crow's feet, proud of her hair. What's lost in translation? Vi sad i hullet og glemte mørket, mens mor læste højt om Pollyanna, om Pippi, om mormue og grave. Mormue, som ville cykle, gynge og have julelus i håret. Mor kunne også alt. Men hun var enig med den ellers pessimistiske krav i, at grå er den gråeste farve. Jeg synes, det var pjat. Grå var grim. Grå var regnvejr og en 7 måneder lang november. Men mor mente, at det var noget, man gjorde sig fortjent til. Hun var stolt af sit hår, stolt af sine smilerynker. Hun skulle være blevet ældre end 57 år. Og det næste digt hedder After the Verdict. The disbelief and rage are long gone. This process has never been a righteous one. Innocent until proven guilty is a privilege that most bodies in this world don't possess. When I was raped, the rapist was white, so I knew there was no due process in sight for me. Only those who have always been deemed people are protected. While the rest of us are played out against each other, white women's tears will kill black men, drown them, and discard their lives under the guise of protecting children and wives. We too have blood on our hands. Yet if a rapist happens to be white, it will be safer for us not to say, because in that case, hate and victim blaming will certainly come our name. Fuck the justice system, it should be redeemed. Mange tak, og jeg skal præsentere Ginny. Hej. Hej. Ja, det er nede fra genbrugsen. Købte i går. Vi fik løn i går. Hvad hedder det? Jamen, jeg har gået lidt. Jeg har lavet ligestillet feminisme, og den har jeg ikke læst op her i Karens Mænd. Den har læst op på Psykopaten, og så også et eller andet sted, jeg ikke lige kan huske. Men det må blive en anden god gang. Hvad hedder det? Jeg blev bare mega inspireret, fordi jeg fornemmer den her queer party, der er han, eller queer stemning. Og jeg vil i den forbindelse sige, at jeg betragter også mig selv som queer. Bare på en lidt anden måde. Jeg er det der comfortable in sex, eller hvad cis-seksuelt det står for. Men jeg mener, at hele det der game, det er et sted, altså Lolland Falster, det er ikke langt nok væk. Det, jeg forstår det ikke. Der er mange ting. Altså, der er for eksempel det der med at være vælsindet. Det er okay, når man er kvinde. Fordi så skal der komme en mand og fortælle, hvordan du skal opføre dig. Hvad er det? Altså, hvad er det? Det var da bare en svaghed. Kvinder er her stærke. Det er det stærke køn. I kan lave mennesker. I er for sindssyge. Og ja, jeg skal selv være den forandring, jeg gerne vil se. Men jeg bliver i princip slået ud af en kvinde, der skal spille kostbar. For hvad fuck er det? Hvad fuck er det? Og så er det sådan noget, du skal også selv spille kostbar. Sådan, hvorfor det? Hvorfor skal jeg spille kostbar? Jeg har fået arbejde i Fakta på Mozarts Plads. Og lige pludselig, jamen, så åbner jeg op for her mange kvinder, fordi at jeg har en undskyldning for at snakke med dem. Altså, men hvis jeg er i byen eller et eller andet sted, så fordi jeg er generet og ikke siger det rigtigt, ikke har læst, ikke har været igennem et skolesystem, hvor jeg har været igennem en hønsegård og snakket om følelser sammen med alle de andre veninder, så jeg ved, hvordan man reagerer, hvordan man agerer i forhold til andre menneskers følelser. Det har jeg ikke. Så jeg kan ikke lige komme igennem det der nåleøje. Og når jeg kommer igennem nåleøjet, for det sker ret ofte, så skal man åbenbart være
offensiv på den helt rigtige måde. Og det fatter jeg heller ikke. Altså, hvorfor kan kvinder ikke være offensive? Hvorfor er du tvunget til at være offensiv som mand? Og så er der det der med offerrollen. Jeg snakker med rigtig mange veninder om det. Sådan, nu trækker du offerkortet. Hvad er det, kvinder gør? De trækker da også offerkortet, hver gang, at de siger, at altså, hver gang, at det sådan er, ja, hver gang, at du siger noget, som ikke er sådan, nå. Og jeg har skrevet et digt om Zoe fra Hamborg, som netop var en kvinde, som forstod mig. Men jeg skal præsentere vores allesammens vidunderlige Johannes Sejer. Giv ham en stor hånd. Et lille hyggedigt. Det her er ondt lune. Spænd sikkerhedsbælterne for en sikkerhedsskyld. Når jeg blev gammel og træt og syg, så vil jeg sgu være i freden. Så skal I ikke bare komme anstigende med al deres jammer og klynk. Påtage sørmodighed, forståelse, falsk medlidenhed og tårer. Jeg vil fandme være i fred. Tak, lad mig lige stille. Jeg vil nyde min smerte. Se min uundgåelige dø i øjnene. Deres forpule pille, medicin og pillelort. Kan de stikke skråt op? Medicinalvarefabrikkerne skal ikke tjene en krone på mig. Der skal laves hul i min kiste. Min hånd skal tapes. Fast på undersiden, som en fuckfinger stikker op. Det skal være min sidste hilsen til alt det forpule kællingjammer og søvnepis. Godnat, goodbye, farvel, farvel. Hey. Fuck medicinalvarefabrikken. I kan selv æde jeres lort til forloren har. Ja, det er øjeblik sindstilstand. Så har jeg nok det mest dagsaktuelle digt. For hastig valg. Så kalder stemmeurnerne vedrørende et EU-valg igen. Og der er ikke så meget hurl om hej. Så fat byrden, min ven. Og brug din fine demokratiske ret til at stemme ja eller nej. Du kan bare følge med strømmen og stemme ja, så bliver Mette Frederiksen tilfreds og glad. Men stem nej, selvom du er troet med død og elendighed, så har du håbet om at bevare en smule. Og det her finurlige befinder mig i ensomhed, også blandt andre tørstig i min krop og sjæl, hvor jeg indstår og hvor jeg indvandrer. Ser jeg nu på bænken, himlen er grå, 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 grå. Blæsten falder bare på, på, på. Mørket falder langsomt på. Har det simpelthen trist og surt, selvom jeg ikke engang her kurt. Med andre har jeg det ligefrem dårligt, så den forholder det sig 6-7 gange årligt. Jeg undgår psykologer. De tager alting så alvorligt. I morges vågnede jeg og var blevet optimist. Så nu er det slut med at gå og være trist. Så halløjsa, drenge og piger. Nu er det tid, I hører efter, hvad jeg siger.
livet kan være hårdt. Nej. Humørsvingninger er helt naturlige. Livet kan være hårdt, smukt og finurligt. Livet er finurligt. Tak, tak. Tak, Johannes. Tak for alle oplæsningerne. En kæmpe hånd til alle sammen. Det ved vi faktisk ikke. Nej. Altså, der er den første onsdag i september. Men måske er der også en lille overraskelse i august. Måske. Vi skal på sommerferie, og så skal vi giftes. Men inden vi bliver gift, og inden jeg bliver afsat, så kan det godt være, at der kommer et eller andet i august. Vi skal lige have det på plads. Og så bliver det faktisk, hvis det bliver til noget, så bliver det over i pavillonen. Det plejer det jo nemlig at være om sommeren. Men vi skal nok melde det ud så hurtigt, altså så snart, som vi ved noget. Bare lige sige, husk at følge os på Instagram. Hashtag, eller snabelag, orikarensminde. Der kan man se billeder. Der lægger jeg sjove videoer op en gang imellem. I dag lægger jeg videoer op af fårene og lammene, der hygger sig. Så har vi en, det er vigtigt, det er en del af Karens Minde, som jeg sagde til dig. Det er jo en del af Karens Minde, det er Sydhavn. Lam kan jo også være poesi. Ja. Og så er der også vores hjemmeside på Facebook, der lægger vi alle billederne op. Der kan man se dem. Husk at tagge jer selv, fordi det er ikke altid, man kan. Hvis jeg ikke er venner med jer, så kan jeg ikke tagge jer desværre. Så endelig skriv til os ind på Karens Minde, og så sige, hey, kan du ikke lige tagge mig? Eller jeg har lige tagget mig selv, og sådan noget. Tusind tak for i dag. Det var dejligt at se jer alle sammen. Tak, Anna. Og giv også lige Henrik en kæmpe hånd for det store arbejde, han laver. TV marineret. Vi glæder os. Tak til jer. Rigtig god sommerferie. Vi ses.
So when did we forget how to dance? So when did we forget how to dance? To feel with every inch of your body. Thank you.
Thank you.